Det, der er vigtigt, når det er, man skal lave et Troldtæk-loft, som det her det nu er, det er at lave det på den rigtige måde. Og det gør man simpelthen ved at lægge isolering op over pladerne her. Man laver forskallingsbrædder ved alle samlingerne, og op over dem, så lægger man isolering, som man kan se her. Og det er simpelthen for at standse lyden helt, når lyden går igennem de her loftplader. For hvis man ikke lægger isolering i her, så vil man opleve, at effekten af lyddæmpningen den ikke er ret stor. Og det er der rigtig mange, der glemmer. Så det er rigtig, rigtig vigtigt at huske at få lagt noget isolering op bag ved pladerne her. Så får man den optimale effekt af lyddæmpningen. Når det nu er, at I gerne vil have et nyt Troldtæk-loft, så er det faktisk en opgave, man godt kan gøre selv. Den er ikke ret slem at lave. Man monterer forskallingsbrædder uden på sit gamle loft, for eksempel. Sikrer sig, at der er luft til at give plads til de her ca. 45 mm isolering. Og derefter skruer man egentlig bare pladerne op på loftet. Og det her med at montere pladerne, jamen det kan gøres på forskellige måder. Man kan sætte dem op her side om side, som det er her. Eller man kan køre dem i forband, så de kører sådan en halvforband derhen af. Og det er egentlig alt efter, hvilken udtryk man gerne vil have. Pladerne fås også i forskellige størrelser, og forskellige farver og forskellige muligheder. Så der er mange måder at gøre det på. Rigtig mange vælger også at bruge Troldtæk her som et designelement i huset. Det vil sige som en eller anden en endevæg eller en effekt på væggen. Alt efter hvad man nu har lyst til, så kan man gøre det på mange måder. Men det er faktisk noget, man godt kan gøre selv. Så god fornøjelse med jeres nye Troldtæk-loft.